Yes. Hvis vi vil finde fremskrivningsfaktoren i eksponentiel vækst, skal vi bruge 2 punkter. Vi har P og Q, vi skal bruge en x1-værdi, og en x2-værdi, og en y1-værdi, og en y2-værdi. Og så kan vi bruge formlen ved, at A er lige med x2 minus x1 rod af y2 divideret med y1. Og vores bevis for det, vi har y2, som er b gange a i x2, b gange a i x2'ene, og y1, som er b gange a i x1'ene. For at beregne kan vi simpelthen ind i en formel, og fordi at b og a er gange, skal vi simpelthen dividere med hinanden. Og b'erne går så ud med hinanden, så når der står y2 divideret med y1, er lige med a i x2'ene divideret med a i x1'ene. Det næste vi så gør, det er, at vi skal isolere a, så derfor så tager vi x2 og x1 og minus med hinanden, således at vi nu har en potens, som er opløftet i, så vi har a, der er opløftet i x2 minus x1'ene. Og for at isolere a, så skal vi tage x2 minus x1'ene roden af a i x2 minus x1'ene, og det skal vi gøre på begge sider af lighedstegnet. Så går potensen a, som a er opløftet i, og vi har nu bevis af fag, som hedder x2 minus x1 med roden af y2 divideret med y1 er lige med a.